skal jeg besøge en af mine gamle klassekammerater, Bo Nielsen. Han havde nogle problemer i skolen, og han lavede altså lektier derhjemme, og han blev mobbet meget. Jeg har ikke hørt så meget fra ham, så jeg glæder mig til at se, hvordan det går med ham. Så lad os lige gå ind. Ja, jeg ved ikke, om han er hjemme, men vi kan prøve at banke på. Hej Bo. Ja. Længe siden. Ja. Må jeg godt komme ind? Ja, det er okay. Ja. Der er noget at drikke. Ja tak, det vil jeg gerne. Jeg skal bare lige hænge jakken først. Men du hænger den bare derovre. Det gør jeg så. Tak. Hvor fanden er det glas? Nå, det er altså. Nå, ja. Sådan. Jo tak. Hvad fanden er det for noget vand? Bo! Ja. Hvad fanden laver den? Jeg vil lige spille det. Ja, men kan vi ikke lige sætte os og snakke lidt sammen? Jo, det kan vi godt. Jamen, så kom, lad os sætte os sammen. Sådan. Bo. Bo, jeg vil gerne spørge dig om noget. Bo, da vi gik i skole, hvad skete der egentlig? Det kan jeg ikke sige. Jeg har ikke lyst til at snakke om det. Bo, fortæl det. Kom nu. Hvad er det? Det er bedst at snakke om det. Ja. Det er fordi min gymnastiklærer voldtog mig.